Sult er den største risiko for pattegrise. Derfor er det meget vigtigt hurtigt at finde de pattegrise, der ikke får nok mælk. Ved den daglige gennemgang af pattegrisene ser man efter grise, som er tynde, og grise, som ikke kommer hen til patten, når solen diger. Der er stor risiko for, at disse grise er ved at dø af sult. Medarbejderen mærker efter på grisenes maver for at fornemme, om der er mælk i maven. Dette kan være svært at mærke på en enkelt gris, og derfor er det vigtigt at sammenligne med hele kuldet. Det er en god lejlighed til også at tjekke, at solens yver stadig er blødt og lækkert. Her har medarbejderen fundet de grise, der ikke får mælk nok, og derfor skal flyttes hen til en so, hvor der er bedre chance for at få mælk. At udpege de grise, der ikke får mælk nok, og derfor risikerer at falde fra, er en vigtig øvelse, som alle medarbejdere skal kunne. Rettidig indgriben sikrer, at grisene overlever, og at risikoen for sult og diarré minimeres.